Hej sammen. Velkommen. Jeg ved godt, min arme de er lidt hakket. Velkommen til den her video i dag. Der skal vi spille noget Animal Comedy. Yay! I siger det jo nok. Hvis I en dag vil have nogle ting, så går jeg bare ind i koden VR. Felix, jeg er der. Hele tiden. Så ja, og så kan jeg måske få nogle ting. Hvem er det? Hvad er det? Dit ved jeg. I'm a cat Santa, what the hell? Jeg prøver lige at spørge en af mine venner, om han vil spille. Ringer til ham. Og bare lige gør det op. Så kan jeg ikke se det. Hov, det var der. Jeg kan helst ikke se det endnu. Jeg kan helst ikke. Okay, jeg kan bare... Oh fuck, det er de også. Jeg kan bare kigge på det her, mand. Okay, jeg går bare ind i en gruppe. Det er der ingen, der vil gå ind i. Og hvis der er nogen, så er jeg 5 ind på det. Det var der ikke. Okay, nu i dag, der skal prøve nogle af mine ting. Og de 2 grappler, der kommer ud først, kan man ikke prøve jo. Så jeg gerne lige vil have, der bliver derinde. Så ind i den. Og så har vi den her. Kan man dræbe en ogre med den her? Hvor langt kan den her skyde? Ramt. Det var en derovre. Jeg skulle og se, kan du se den her? Se, det her, det er sidst noget af det bedste, der faktisk er gratis. Den her, den koster godt nok penge, men se det der. Og så hvis man er rigtig tæt på den, og man bare lige fyrer den af. Jeg kan bare det her med en, og så tænker jeg, good things I found. Okay, nu skal vi se, hvor mange pinde det tager for at kunne skyde den derovre. 1 pind. Lige se om jeg kan bedre aim herovre. Okay, og hver gang må vi rykke lidt tættere på. Hertil er noget. Jeg har den lige lidt til. Og så vi må gå til sofaen. Sådan her. Aim! Ja, sådan der. Og hvor lang tid tager det for at skyde en pind op i luften, og den kommer ned igen. Jeg kan ikke se en mere. Der kommer ned der. Okay. Hvad med, hvis man tager en æske? Det kan man ikke. Hvis der er nogen, der går ind i den her kort, så er der nok en taske lige der.
En lommelygte. Kan man gøre det med en lommelygte? Hvor lang tid det tager? Hvor kom den? Jeg tror lige, vi tænder den. Skal vi se, hvor den lander? Sikkert. Der. Der. Der er den. Jeg skal lukke. For